Vi snakker i hvert fald 5 kilo. Er det rigtigt? I hvert fald 5 kilo. Hvad skal jeg filme, eller skal jeg... Hvad? Så tjek den her. Den er god. Jamen, jeg filmer. Kom nu, du må ikke knække den der lignende. Og du har ikke forfang på Nej, mig. jeg har ikke givet forfang. Må du se den? Jeg har meters penge. Den er god, den er god, den er god. Ja, okay. Så er vi i gang. Ja, okay. Slap af. Okay, den er god, den der. Den er god. Den er god, gang. Ja. Ja, der skal lige køre straffen. Jamen, så må du give den her lige. Jeg kan selv trække, hvis det er. Slap nu af. Hvor er den lille, den der. Nej, den er ikke helt færdig nu. Ja, lige om lidt, hvis det er. Vil du have hjælp, eller skal jeg blive ved at filme? Film for helvede. Sådan. Hvis den hopper lortet af, så har vi bevis på, at vi har haft en god aften. Den æder med stor, den der. Kom nu. Ej, jeg kan se limen inde i munden. Du må ikke byde lortet af. Ja, Kæmpe. Okay, uden at... Ej, jeg kan næsten ikke. Jeg er ikke noget over den. Den her, der kan tage stangen. Jeg lige gider holde stangen. Okay, så skal lige have en svar på noget. Nej, det er bare stille og roligt. Kæft, hvor den stor, den der. Hun har lige stået og spurgt, hvor store de blev hernede. Det gør mig i hvert fald våd. Nej, det er ikke helt færdigt nu. Ej, nej. Den er slet ikke færdig. Men vil du køre den træt, eller hvad? Ja. Vi er nødt til. Vi snakker en 6'er, det her. Den æder med stor i hvert fald. Det er en af de største, jeg har set dernede. Ja. Så! Hvor er du kraftet med lære det, mand, fange? Kæft, mand. Sådan, gammel. Sådan, du. Det redder lige Så fedt. godt, vi lige stod 10 minutter mere. Ja, det er også. Ja, jeg får lige ud. Booster. Booster, nej. Rolig. Booster, kom her. Ja, skal ud igen. Skal den ud igen? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Kom Alt, hvad vi fanger, de er også... Kom her, fru. Ja, men du skal gå den lidt tilbage, hvis du kan det. Booster, kom tilbage. Jamen, hvor er det overdrevet. Prøv, det er den, vi har set flere gange. Ellers så skal du filme, så tager jeg den der stadig. Ja, men så skal jeg tage et billede. Du holder munden. Ja, Jamen, jeg filmer stadig. Du har fandme store tænder. ja, men det har jeg. Så har jeg 2.000-3.000 ting med mig. Nej, det må du ikke sige, så tør jeg. Det sidder fandme fast. Ej, hold. Ja, jeg holder. Ellers bare hive til. Må jeg se. Nej, det skal